Velkommen til Medina! Nej, okay. Medina er så ikke. Men i dag der har vi en gæstestjerne til så Patrick Banke. Ja. Vi ligger udenfor. Ja. Det er jeg lugter! Meget solskinsvejr. Og lad os se, hvor det lugter lidt af tidsmand. Ja, jeg gør det så. Ja, det gør han også. Altså, det der det er Patrick. Jeg ved ikke lige, hvad min reaktion til ham er. Lad være med at pille mig i næsten for helvede kvinde. Altså, Jeg kan godt lide folk, der piller i næsten. Og det er Marina, min lille kæreste. Og det er så min lille bogstavelig talt. Ja. Du holder dig væk fra hende. Hun har været min, før hun var din. Hun er min kæreste. Ja, nu skændes de om mig. Som om det er standard. It's the everyday. Når jeg ikke er her, så skændes de om mig, eller hvad? Ja. Nej, når du ikke er her, så sidder vi to og knipper, hva'? Oh, every day. Hallo, lad være med at komme med sådan nogle tanker. Du kommer dårligt. It feels Jeg kan bare knipper, mand. Jeg kan vide deres historie. Nej, det gør vi ikke. They feel good. Der er grænser på Der er meget grænser på. Der er Men meget vores grænser. frække smiley fra Skype. Ja. I was like Adolf Hitler. Ikke? Vi tænker bare... Adolf Hitler minus skægget. Ja. Baba Streisand! Så er det sommer og sol! Sommer! Jeg tror ikke det er sommer, men jeg tror det er forår. Okay, så er det forår. Forår, Sverige! Jeg må godt huske forår sidste år, der slog vi op. Ja, forår. Jeg kan også godt huske forår sidste år. Jeg sad og spillede pik til, jeg ved ikke alt hvad. Ja, okay. Og så sad jeg også og Banke, spillede du PlayStation. minder så meget om mig! Nu ved Så jeg da vi også så det. kom til sommer, der kom jeg ned, og så jeg damer, der smed tøjet. Han har ikke lavet penge, han har lavet damer! Men nu har jeg så Marina, så det Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet... Nu kommer jeg aldrig til at vide hans navn. Nu Og det er ligesom det der, det er ligesom her til vores. Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet... Jeg har lavet ad for helvede! Hallo, jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet aber. Okay. Lige meget hvad de ikke har lavet penge om, eller damer, eller hvad nu de har lavet. Så lugter min mor. Jeg er ikke sammen med Johnny mere. Nej, og du skal takke og lov, vi så hjertelig sove, eller hvad fanden det var. Nej. Gud Jeg skal har fået en takke ny og lov, kæreste. nu er det væk. Vi er det så. Ja, og jeg ved hvem det er. Og så er det der, man siger player. Mig? Ja, Han, altså... okay. Ja, okay. Tim! Undskyld. Nej, hun er rundet. Røvhuller! Nå, var det ikke det, vi siger? Hallo? No. Hallo? Player. Jeg sagde Tim, der bliver det stift, der er rundet. Det sagde jeg ikke. Husk at det ikke. Hun er lige derude. Nej. Ja. Nej, På ryggen. På ryggen. Fuck! Så fandt Lasse ud af se for folk. Fuck! Nej! Kender I det der, når det er, man starter et nyt sted, og man bare fejler for godt, fordi man sådan ikke aner noget om, hvad fanden man skal gøre, men sådan... Det gjorde jeg. Jeg har ødelagt omdømmen på alle i skolen. Ja, du er fejler. Og så er der sådan lidt det der med, at man faktisk bare sådan dummer sig over for kæresten, og ja. Kender du det? Hvor har jeg fortrudt det? Ja. Fuck, Men nu er hvor vi jeg... sammen, men nu, og det går helt godt. Ja, det går rigtig godt. Jeg elsker vores forhold. Ja. Ja, Marina, du er den første af os to, der bliver forlovet. Ja, jeg har jo forlovet. Med æben herovre. Ja. Jeg bliver forlovet. Du ved godt, det kommer ud. Han er en gorilla. Hey, kig på mig. Jeg vil sutte på din næse. Han er Nej, Sandra. en abe, han er en valg. Jo, det skal jeg fandme. Nej, du skal ikke. Valg. Så der bør som Abe. Det er endnu en S&M. SM